I har lyst til at starte aftenen med lidt champagne. Det lyder dejligt. Jeg er i bil. Jeg skal bare have en dansk mand uden citrus. Uden citrus, ja tak. Ja. Hæft, det er godt, det her. Ja, det er sgu synd, du er så fornuftig. Men spørgsmålet er, hvad der i virkeligheden er fornuft. Der findes en norsk filosof. Han mener, at mennesket er født med en halv promille for lidt. Altså, jeg må sige, jeg kunne da godt sådan bruge en halv promille sådan på daglig basis for at få lidt mere selvtillid. Det har vi da alle sammen brug for. Det har du da også brug for. Jeg synes, det er spændende. Det gør jeg også. Så det er det, vi gør. Afhandling. Daglig indtagelse af alkohol. Ja. Tilstræbt til konstant niveau på en halv promille. Med henblik på indsamling af evidens, Ja. psykologiske og psykoretoriske følgevirkninger samt undersøgelse af forøget social og faglig ydeevne. Det er kun i arbejdstiden, vi drikker, ikke? Men det er jo ligesom Hemingway. Vi drikker ikke efter 8, og ikke i weekenden. Er I klar? Rejs jer! Fuck what they are saying, what a life. I'm so thrilled right now, cause I'm popping right now. Don't wanna worry about a thing. Det er godt nok lang tid siden, jeg har haft det så godt, som jeg har det nu. Jeg tror bare, der er mere at hente der. Og måske endda lidt højere op. Så vi skifter gear. It's okay, it's okay. Er I fulde? Nej, det er vi ikke. We living this way. Hvor forklarer det for børnene, hvad som har hent? Jeg bliver lidt fuld i morgen. Jeg har hele tiden synes, det var fint, at I eksperimenterede alt muligt, men det her, det er åndssvagt. Jeg går ikke ud fra, at der er nogen her, der har et problem, jeg skal vide noget om. What a life.